Lars Brandgaard og Tony Pat på banen, har vi til start nummer 10, Katrine Brun Laversen holdt sig klar. Derefter er det start nummer 11, Katrine Højhold og den sidste rytter. Maria Jensen sluttede med 0 fejl i anden fase, tiden 32,79. Det ser sjovt ud. Nu er jeg beskidt. Hvor meget tog den dernede? Nej, det var fordi det var lige været svært i det vand der foran. Godt været igen. Rigtig godt. Top 3, den ser sådan her ud. Det er Anna-Louise Hebsgaard, Lindel Philippon og Maria Jensen. Det er de 3, der ligger til placeringen lige nu. Vi er på start nummer 10.